Jeg må indrømme, jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé. Der er jo mange om budet, så det er jo ikke altid, man får det gjort. Så har jeg haft en tradition i mange, mange år, julemærkefonden. Også fordi, at jeg selv var meget tyk, da jeg var en lille dreng. Børn er dyr. Altså, jeg synes, voksne mennesker kan på en eller anden måde gøre noget selv. Jeg bakker op om Yumi Shopping. Man kan købe alle mulige ting, som man alligevel vil købe. Og det kan man købe til rabatpriser. Og så oven i købet give noget til velgørenhed.